Hej, jeg hedder Ønge, og det er Marusha. Og det er os, der har skrevet og instrueret det her stykke, som hedder Du brændte mig ej. Så bare tusind tak for at komme i aften. Jeg vil gerne lige minde jer om, at jeg finder sådan nogle fine små programmer på jeres sider. En playlist med lister over alle dem, der har været med i den her produktion. Og så vil vi bare lige gøre opmærksom på, at alle dem, som ikke er på scenen i aften, hvilket er været cirka halvdelen af timen måske, er mega vigtige. Så bare tusind tak til alle dem, der står på den der side, fordi det vil ikke være muligt uden dem. Og så vil jeg også minde jer på, at alle telefoner skal være på lydlys, for ellers så styrer det for forestillingen. Og lige en sidste kedelig meddelelse. Vi skal bruge trappen om midtergangen, så den skal være helt 100% fri i hele forestillingen. Vi starter med første akt, så er der pause, det tror jeg har hørt. Og så en gang. Pausen var 20 minutter, og så slår vi lyset, og så går vi i gang med andet akt. Så god fornøjelse. Ja, god fornøjelse. Tusind tak til alle mine sponsorer. I har vist mig tillid, og dermed respekt. Og med mig som borgmester bliver byen perfekt. Kender mig fra plakaterne i byen. Jeg er borgmester, eller der mangler det endnu. Det er et sikkert valg. Og selvom du er ny, men pas nu på din
Ja. I morgen skal I ud til at træffe en vigtig beslutning. Jeg har sørget for fremgang i denne by i de 4 år, hvor jeg har været borgmester. Og den skal vi bevare, ved at I stemmer på mig. Byen har brug for en stærk leder. Jeg ved godt, at jeg trækker mig fra sidste valg på grund af komplikationer, men jeg står her stadigvæk. Jeg giver ikke op. Stem på mig. Måske burde jeg skrive en sang til på guitar, for at kunne formidle mit hjertes virvar. Og finder et ord til bløde hjerte. Nu er jeg tilbage i et par år. Jeg har samlet den her by af og til. Skal jeg flytte væk, så er jeg her igen. Kom til mig, hvis I har det lidt svært her. Hvis I har brug for noget stille nærmere. Snak med mig, det er ikke særlig svært. Velkommen her i byen, velkommen. Og selvom du er sammen, du er ny her, så på dit bryg, ja. Velkommen her i byen, velkommen. Selvom du er God aften. Det er Theodor. Nå, hej skat. Nej skat, jeg kommer ikke for sent hjem. Jeg skal bare lige ordne den sidste ting før valget i morgen. Ja. Tak. Hej. Jeg håber også, at jeg skal genvælges, men man kan jo aldrig vide med sådan noget. Athena var jo rimelig tæt på at vinde sidste valg. Ja. Ja. Ja, men det er også rigtigt. Nå, men hvordan er børnene det? Savner de mig? Nå. Ej, men du må sige, at far også savner dem. Og du må sige, at han savner at læse historier for dem, før de tager i seng, og lege og lave mad til dem, før de tager i skole. Ja. Ja. Jeg ved det godt. Men i morgen skal det nok blive godt igen. Fordi vi skal spise middag sammen. Og ved du hvad? Jeg laver lasagne, og så kan vi drikke rødvin, imens ungerne bliver passet hos farmor. Ja. Ej, om jeg så vinder eller ej, så skal det fejres alligevel. Ja. Nej, jeg skal bare lige ordne den sidste ting, før jeg går fra. Ja, det burde ikke tage så lang tid. Vi ses om lidt. Hej. Jeg elsker at starte. Yes, god aften. Det er Theodor. Er du sikker? Er du helt sikker? Der er ingen, der ved det her. Ja. Selvfølgelig. Hvornår? Jeg kommer med det samme.
Hvad kan jeg hjælpe dig med? Jeg ved bare ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg tænker på hende hver dag. Forestiller mig samtaler, hvor jeg møder hende. Og jeg håber bare hele tiden, det er hende, jeg stod inde i. Men det er helt latterligt. Hvis du vidste, hvad der foregik ind i knolden på mig, ville du tro, jeg var gal. Nej, du er ikke gal, min kære ven. Du er ung og forelsket. Og det gør dig menneskelig. Du skal nyde det. Jeg vil bare så gerne have, at hun føler det samme for mig. Jeg føler, at når vi ses, så kigger hun lige igennem mig. Men det er også klart, jeg kan jo ikke engang finde ud af at opføre mig normalt med omkring hende. Prøv at tage den med ro næste gang, vi ses. Og bare lad det udfolde sig, som det gør. Ser du? Gud har en plan for os alle. Og nogle gange, ja, så handler det egentlig bare om at overgive sig til den i den tillid om, at alt nok skal gå. Ja. Gud har en plan. Ja. Det hele skal sgu nok gå. Ja. Og hjertelig tak for rådet, præst. Hej. Igen. Ja, det er Susanne. Hej, Susanne. Hej. Nu er det jo meningen, at jeg ikke skal vide, hvem der sidder i den stol der. Ja, det gør lige meget. Jo. Hvordan går det? Det ved jeg ikke lige. Jeg er nok lidt ensom for tiden. Hvad får dig til at føle dig ensom? Jeg tror, det er min datter, faktisk. Jeg ved ikke, siden hun er blevet stor, så er det som om, hun fuldstændig har glemt, at jeg er der for hende til at lytte til hende. Og ja, det er bare som om, hun har glemt, at jeg eksisterer. Så, ja. Susanne, det er faktisk ret normalt, det du oplever. Din datter er bare i gang med at udforske sin egen selvstændighed. Det er en del af det at være ung. Det kan du nok godt huske. Ja, du er sindssygt, ja. Jeg tror, du skal have tillid til, at hun kommer til dig, når hun har brug for dig. Ja, og du har sikkert ret, og det ved jeg også på en måde godt, men det er bare... det kan bare godt blive virkelig ensomt, ikke? Når jeg sidder alene i det store hus, dag ind og dag ud, og jeg ser heller ikke noget til min kone. Altså, hun er jo kun på kontoret hele tiden, fordi valget tager al hendes tid, og ja. Til gengæld ser det ud, som om hun skal til at blive den nye borgmester. Ja, ja, det er rigtigt. Og jeg burde være glad på hendes vegne, men alt jeg kan tænke på er bare, at når hun bliver borgmester, så får jeg jo bare endnu mindre tid med hende. Ja. Det kan være svært at føle sig ensom og alene. Tro mig, jeg ved det. Har du tænkt over at få dig nogle venner? Jamen, møde nogle nye mennesker. Jeg har tænkt en lille smule over det. Kan du huske, at vi snakkede om, at det måske ville være en god idé for dig at få en hobby? Ja, det kan jeg godt huske, det er jo snakke om. Har du så fået en? Eller hvad? En hobby? En hobby? Ja. Jeg har fundet mig en hobby. Jeg er startet til yoga. Skønt. Ja. Dejligt. Ja, det er faktisk altså helt vildt dejligt. Må bare have lov til at sige det. Det er meget, meget, meget dejligt. Og altså virkelig dejligt. Hvad skal jeg lige prøve? Resten må jeg bare lige sige, jeg er super afslappet lige nu. Altså sådan, tak mand. Du er en stærk, selvstændig kvinde, Susanne. Du gør det så godt. I lige måde, præst. Ej, okay. Ved du hvad? Tak, skat, du er en præst. Eller tak, præst, du. Du ved, hvad du er, når du er det. Når du... Tak, Susanne. Ja. Hej. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Ja, Bare tag dig god tid. Jeg er kun for at hjælpe dig. jeg tror, eller jeg ved, at der er sket noget meget alvorligt.
Jeg tror, jeg slår dem ihjel. Undskyld, du tror hvad? Det var et uheld. Jeg burde ikke være kommet. Farvel. Nej, vent! Fortæl mig, hvad jeg skal gøre med de her informationer. Giv mig et eller andet tegn, så jeg ved, hvad det rigtige er. Hele mit liv har jeg brugt på at udbrede dit ord og lade din vilje ske. Og nu står jeg her, uvidende og alene. Jamen, tilgiv mig min tvivl. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Vent nu lige lidt. Hvem er jeg til at tro, at det er op til mig at dømme dette menneske? Nej, jeg må holde mit ord til Gud og forblive upartisk. Hvem der? Upartisk! Om næste kærlighed. Jeg vil vide, hvem du er, det er svært at slutte en billede for dig. Men netop nu er det ikke tid til at vende en anden til under ansvar. Mig, der ved om du. Og jeg er nemlig den, der tænker på. Den, der tænker på alt, som du ikke gør. Det er mig, der sætter kørende i alt det, du overser. Jeg banker på, og så snakker vi lidt, og så siger jeg mange tak. Og når jeg ikke drikker whisky, eller jagter så lystige enker, så siger jeg gennem persienner og ryger, mens jeg tænker. Det eneste, jeg har brug for, når jeg løfter og en bryn, er mine ører og min fornuft, min charme og mit syn, bare. Ja, det er mig, der ved om du. Hvem er du? Tag den med ro, jeg er detektiv. Der er en morder, der går løs, og vi skal finde ud af, hvem det er. Så du siger, at jeg skal blande mig? Undskyld, laver du sjov med mig? Ser det ud, som om jeg griner? Det her, det er dødsens alvorligt. Der er en morder på fri fod i din by, nu her, mens vi snakker. Prøv at høre, jeg kan da ikke blande mig. Det vil være totalt uprofessionelt og helt uacceptabelt. Jeg er præst. Det er min pligt at forholde mig neutralt. Sig mig, hvorfor blev du præst?
Jamen, jeg blev presset, så jeg kunne hjælpe mine medmennesker igennem livet, som min tro har hjulpet mig. Jamen præcis! Hvis du virkelig gerne vil være til hjælp for byen, kan du ikke bare stå her og gøre ingenting. Du må gøre noget. Okay, jeg går til politiet med det samme. Nej! Jeg mener, nu er ikke så forhastet, præst. Jeg er ikke sikker på, at det er en god idé. Hvorfor siger du nu det? Du har da lige stået og sagt, at jeg ikke kan tie stille. Så nu siger jeg noget til politiet. Hvad har du at sige til politiet? Jamen, at jeg har informationer om et bord. Nej, du ved ingenting. Ved du overhovedet, hvem morderen er? Ved du noget om tidspunktet, motivet, mordvåbnet? Nej. Så gør du ingen forskel. Jeg foreslår, at vi finder ud af, hvem morderen er, og så kan vi gå til politiet bagefter. Men prøv at høre, jeg er da slet ikke ret Det er lige præcis, hvad du har. Det er dit job at hjælpe folk. Morderen kom til dig for at bede om hjælp, så nu er det din pligt at finde ud af, at den morder får den hjælp, de søger. Søger, du skal finde, ikke? Hvad nu, hvis det er Guds plan, at du skal sikre fred her i byen ved at afsløre morderen? Okay, jeg gør det. For byen. Bravo! Første skridt er at udpege de mistænkte. Ja, hvem kunne gøre sådan noget mod den stakkels mand? Ja, det skulle jo være nogen, der ville få noget ud af at skaffe sig af med Theodor. Jeg vil sige, at Athena har det mest åbenlyse motiv. Ja, med Theodor ud af billedet er hun den eneste kandidat, og så vinder Athena valget uden problemer. Men nu lige lidt. Athena? Ja, alle ved da godt, at hun gerne vil vinde valget. Men en kan da tro på, at hun vil gå så langt som at dræbe et andet menneske for det. Selvfølgelig vil hun det. Altså man kan sige, at det at ingen tror, hun ville gøre det, giver hende bare endnu bedre dække til at skaffe sig af med ham. Vi er nødt til at finde ud af, hvor hun var søndag aften, da Theodor blev dræbt. Okay, jamen så lad os da bare spørge hende. Det lyder da meget nemt. Præst. Regel nummer 1 i detektivbranchen. Aldrig snak med selve den mistænkte. Jeg siger du aldrig krimier. Det ville være lige lovligt nemt at bare gå hen og snakke med hende. Nej, vi er nødt til at snakke med nogen, der kender hende godt. Edith, hendes sekretær. Hun ved, hvor Athena er hver minut på dagen. Jamen perfekt. Lad os komme afsted. Jeg tror altså ikke, det er en særlig god idé. Slap nu af. Vi skal bare finde ud af, hvor Athena var søndag aften. Det er helt harmløst. Banke, banke på! Ja, 2 sekunder. Hanne, du er alt for sent på den. Hanne? Så, hvad det betyder, du kom, Hanne. Du er ikke Hanne. God aften. Goddag. Hej, præst. Hej. Du er Ediths mor, er du ikke det? Jo, det er mig. Og er Edith hjemme? Nej, det er hun desværre ikke. Ha' en god aften. Ved du, hvor hun er? Jeg ved faktisk ikke, hvor hun er henne. Hun er nok på arbejde. Hun er ikke så meget hjemme for tiden. Kan vi muligvis komme indenfor? Vi vil gerne snakke lidt mere med dig. Indenfor? Ja, så behøver vi jo ikke at stå herude og fryse i kulden. Nej, desværre. I aften passer ikke lige så godt. Ved du hvad? Nej, men det er fordi, at... ja, jo, jeg er ved at få noget halsbetændelse. Ja. Ja, jeg vil nede i smitterpresse. Du er meget velkommen en anden aften, ikke? En anden aften. Jo. Hej. Åh nej! Er vi klar til nok en poker, eller?
Tilgiv os, præst. Vi ved godt, det er pinligt. Du må ikke tænke dårligt om os. Uden mig? Men hvad? Er du slet ikke vred? Jo, jeg har vred. Jeg elsker at spille poker. Hvordan kunne I holde det her bag min ryg? Det må du virkelig undskylde, præst. At vi vidste slet ikke, at du gerne ville være med. Men hvis du ikke er her for at afsløre os, ja, hvorfor er du her så? Jo, tak. Det var der, vi kom fra. Vi ville gerne have snakket med Edith, men siden hun ikke er her, vil vi meget gerne snakke med dig, kære. Ellen? Ja, vi vil egentlig bare gerne høre om hendes job som Athenas sekretær. Edith arbejder virkelig hårdt. Altså, jeg er meget, meget stolt af hende. Om hun brænder for det, ja, den er helt sikker. Men om jobbet er godt for hende, ja, der bliver jeg i tvivl. Hvorfor siger du det? Jo, altså. Edith står tidligt op om morgenen. Hun går sent i seng. Altså, hun får ingen søvn. Hun ser aldrig sine venner. Hun har altså ikke nogen venner. Hun er meget stille for tiden. Hun er nærmest paranoid. Det er som om presset er lige ved at knække hende. Al den her kost må komme fra Athena, og det er sikkert noget med valget at gøre. Så hvad hvis Edith har dræbt Theodor? Det kunne forklare, hvorfor hun er så stresset for tiden. Sig mig, Ellen, hvad synes du om Athena? Hvor charmerende, Athena. Jeg tror, at hun er en selvisk, magtliderlig narcissist, som vil gøre alt for at få sin vilje. Alt. Okay, måske ikke alt, men I ved, hvad jeg mener. Det er ikke særligt René ned med stress, og det er kun et spørgsmål om tid, før det går ud over stakkels Edith. Undskyld, René. Athenas tidligere sekretær, René. René, der lige er flyttet tilbage til byen. Jeg så hende til gudstjenesten i søndags. Ja, jeg så hende også gennem mit stuevindue her til morgen. Vidste du slet ikke, at René har arbejdet for Athena? Jo. Jo. Nej, okay, det gjorde jeg. For 4 år siden trak Athena sig helt uden varsel ud af valgkampen og tog til Cuba på orlov, mens René gik ned med stress og flyttede væk fra byen. 1 år senere kom Athena tilbage, solbrændt og lækker, Med Edith som sin nye sekretær. Ingen har hørt noget til René siden dengang. På et tidspunkt troede vi, at René var død, men så til gudstjenesten kom hun tilbage igen, og Athena stiller jo op igen, som om alting er fjol. Men det er kun overfladen presset ned på bunden af alting råd teater. Ja, men tag for eksempel hendes ægteskab med Susanne. Jamen, det er jo fuldstændig ved at gå i opløsning. De sover i hver deres seng, og deres hus er jo enormt, så der går sikkert flere dage, hvor de ikke ser hinanden. Og man siger også, at Athena sover på sit kontor. Men jeg har nu set hende komme hjem i ny og næ. Ja, til stakkels Susanne. Jamen, som drikker sig fra sans og samling hver eneste dag. Hun tror, ingen lægger mærke til det. Stakkels kvinde. Det er hendes nye hobby. Vent nu lige lidt. Hun sagde altså til mig, at yoga var hendes nye hobby. Du er så uskyldig, søde skat. Ja, det er da klart, hun virker afslappet. Med den mængde rødvin, hun indtager hver dag, så vil det være virke afslappet. Så er der også deres datter. Hun er gået amok. I hørte rigtigt. Hun er på klub. Torsdag, fredag og lørdag. Og Gud ved, hvilke bekendtskaber hun gør til der. Nå, skal vi ikke i gang med at spille noget poker? Jo! Ja, du er selvfølgelig velkommen til at være med, præst. Det vil jeg meget gerne. Nej, ellers tak. Vi må hellere se at komme videre. Vi er faktisk ret så trætte. Okay, ja. Jamen, du er selvfølgelig velkommen en anden gang. En anden gang, ja. Vi spiller hver mandag aften kl. 21. Ses næste mandag. Hør her. Jeg tror, at Athena har slået Theodor ihjel. Med hjælp fra den søde, loyale Edith, som ikke tør sige nej. Okay, hvad tænker du så, vi gør nu? Vi må snakke med Athenas datter. Altså, hvis hendes mor har slået nogen ihjel, så må hun jo vide noget om det. Og hvor var det, vi fandt hende? Hørte du ikke, hvad Esther sagde? Ellen? Ja, Ellen. Altså, Athenas datter er ude at feste nærmest hver eneste dag på ugen. Vi skal bare finde den nærmeste klub og se, om heldet med os. Til klubben!
Hvordan i alverden er det, du ser ud? Det er en helt almindelig klub. Okay, jeg er da også. Præster ikke undercover igen. Hvad havde du forventet? Er det ikke hende? Efter hende! Hvad laver du her? Nej, hvad laver du her? Vi troede, du var på arbejde. På arbejde? Ej, jeg kommer her for at slappe af. For jeg er så bare så i liv af at danse. Ja, lige mine ord. At du må være mega stresset her på tiden. Ja. Så er det godt at lige komme ud og mærke livet lidt og feste. Altså alt det arbejde, det kan godt blive lidt for meget nogle gange. Ja, pisse hårdt, altså. Men ja, det går nok. Jeg er heldig, jeg har et job i morgen. Det er okay. Jeg synes, det er hårdt alligevel. Ja, jeg kunne jo godt arbejde lidt mindre. Eller tjene lidt flere penge. Eller få løn i det hele taget. Men det er lige meget, Nej. Jeg synes altså, det her det er lidt mærkeligt. Kan vi ikke gøre det her i morgen? Nej, kan du ikke se det? Det er helt genialt, det her. Lad mig lige prøve. Hey, Edith! Hvordan kan det være, at du er så stresset her for tiden? Theodor er jo død. Han stiller ikke op længere, du burde være lettet. Ja. Theo? Spand. Nej. Ja, altså, jeg har lige ikke lov. Ja, du skal hjem i seng, ikke? Og så skal du have god bedring, ikke? Og undskyld! Hvorfor skulle du være så træls mod hende? Kan du ikke se det? Jeg knækkede hende. Hun skjuler noget. Og det har helt sikkert noget at gøre med valget og Theodor. Lad os komme videre. Måske kan vi nå at finde hende derude et sted. Hun må være der, men vi må skynde os. Hvad er der galt med dig? Måske drukket en harpen-cola for meget. Ind og tis. Nej, jeg gider ikke gå derind igen. Vi finder en busk på vejen, hvor du kan tisse, okay? Kom så. Der var den jo. Den oplagte busk. Det er perfekt. Okay. Jeg har den. Jeg skulle forholde mig med i ro, sagde præsten. Burde være her lige om lidt. Hey, hvad så? Eller hvad så der? Eller sig mig, har din røv fået corona? For den ser rimelig syg ud. Det er lidt for meget. I virkeligheden. Hej. Hej, min elskede. Måske ikke bare kalde mig noget almindeligt. Hold op med det pjat der. Jo, det kan jeg da godt, hvis det er det, du gerne vil have. Jeg tænkte på, har du måske lyst til at snakke lidt? Jeg føler bare ikke, vi taler så meget sammen her for tiden. Jeg kan virkelig godt lide den måde, vi er sammen på. Don't get me wrong, men altså virkelig godt lide det, men jeg føler bare ikke, jeg kender dig. Sådan kender dig. Ja, jeg ved ikke, hvor interesseret du er i at kende mig. Jeg troede lidt, vi havde en anden slags relation. Jeg er mere interesseret i at kende dig. Jeg vil vide alt om dig.
Du er den mest interessante person i hele verden. Marker, der er noget, jeg gerne vil sige. Du er en ordentlig type, men jeg vil gerne være fri. Jeg føler måske ikke, jeg kan matche din stil. Og du fortjener en, der altid tager dit parti. Det var ikke meningen, men det skulle bare mig så længe. Ja, det her er en samtale, jeg har prøvet at fortrænge. Det gik jo hurtigt fra mig. Sig mig, gør du overhovedet efter? Jamen jeg ved hvad du vil sige. Og jeg er så klar. På mit stjerne du er lykkevej. Giv mig et svar. Jeg er for meget for dig. Jeg tænkte det nok. Men jeg er en ordentlig type. Jeg er opmærksom, men jeg glemmer mig selv. Højde for jeg vil, og ikke i dørene finder jeg fred. Men hørte du slet ikke mit ord? Jo, super smuk. Jeg er så sikker på det. Nej, hør! Jeg er ikke klar til at blive kæreste eller slut eller babe. Vi boller jo bare. Hører du, når jeg siger, tænk og slap af. Jeg er en varsom type. Men jeg har stadig din tandbørste. Hvor har du den fra? Og jeg har hæklet dig et hjerte. Jeg er i tvivl, om du kender mig. Du må ikke give op. Jeg har givet dig dit svar. Jeg er ikke klar. Vi kan ikke se hvor eller lidt spilsdag. Jeg er ikke klar. Jeg tager helt af på dette kønsforslag. Jeg er så klar. Jeg er ikke klar. Jeg ved, jeg har givet mig det godt. Giv mig et svar. Jeg er ked af det, men vi skal slå op. Hvad nu, hvis vi bare ikke ses længere? Jeg kan mærke, at der er kommet nogle følelser ind i det her, som jeg ikke er helt på bølgelængde med. Okay, men en dag der vågner du op for de tårer, der skygger for dit hjerte. Og så vil du finde ud af, at det altid vil være os to. Gud. Jeg har aldrig været så glad for at have kjole på. Det var Tinas datter. Ja, der. Nå, hvem har vi her? Præst, hvad laver du her? Ja, vi kunne faktisk spørge dig om præcis det samme. Vi er lidt efter dig. Hvorfor i alverden ledte du efter mig? Du er meget ude her for tiden, er du ikke det? På klubber og sådan noget. Det rager ikke dig, hvad jeg laver i min fritid. Det gør det ikke. Eller retter ikke længere. Du laver ikke en skid længere. Kan du ikke være med at være sådan en fløde drama queen hele tiden? Det pisser mig virkelig af. Jeg siger mig, alting okay derhjemme. Altså, nu tænker jeg bare, din mor skal jo nok blive den nye borgmester, og den slags spændinger i hjemmet kan vel komme med en del konflikter. Ja, ikke hvorfor er alle lige pludselig så interesseret i at lære mig at kende, eller vide, hvordan jeg har det? Hvad skete der for alle bare var ligeglade med mig? Ja, men der var en lille del af dig, som nyder opmærksomheden, er der ikke det? Jeg mener bare... Dine forældre, de tænker meget på sig selv. Og du har fundet ud af, at det er nemmest bare at være usynlig, så alt er helt galt derhjemme. Du tager ud i byen for at få noget af den opmærksomhed, som dine forældre ikke vil give dig. Hvor vil du hen med det her? Anerkend det nu bare. Anerkend hvad? Den her uvidende, uskyldige facade, du er på, den holder ikke for evigt. Du skjuler noget. Du har ingen idé om, hvad du snakker om. Sandheden kommer altid frem, og det vil være meget bedre for dig selv, hvis du bare siger det til os. Sig det nu bare. Okay, vi boller! Din mor er en morder. Ja,
Vi boller. Vi har sex. Vi elsker. Sexy elsker. Men ved du hvad? Vi fortryder det sgu ikke, du. Noget så smukt og dejligt burde da ikke gemmes væk på verden. Det burde da blive fejret. Vi boller. Vi er stolte af det. Hvad har jeg dog rodet mig ud i? Vent. I boller. Er det, han kunne have at sige? Jamen, var det ikke det, du mente med løgnene og opmærksomheden og alt det der? Nej! Din mor er en mor, der er underdræbt Theodor, og du holder det skjult for os. Er du blevet fuldstændig sindssyg? Kalder min mor for en morder? Er du blevet helt gal, præst? Men det er jo ikke mig, der siger det. Det er detektiven. Jeg har jo prøvet at sige til ham, at han skal slappe lidt af. Hvad snakker du om? Har jeg ikke nogen detektiv? Du peger ud i luften. Du er her alene. Har I ikke følge efter mig? Jo, der er. Du er her. Det er dejligt. Den evige hvile, og lad det evige lys lyse over det. Amen. Føles mig forlad min søn i korsets tegn. Du mig, jeg kan mærke, de dræber mit
i helligernes navn. Amen. Jeg har tænkt på noget. Jeg tror ikke, at Tina er morderen alligevel. Vi er nødt til at tage det her i en helt anden retning. Måske Edith, eller Ellen, eller Susanne. Måske det er et selvmord. Stop! Vi kan ikke stoppe nu. Vi er så tæt på. Så tæt på? Hvordan kan du bare gå rundt og lade som ingenting? Lade som ingenting? Hvad snakker du om? Hvad er der sket med dig? Hvad er der sket med mig? Laver du sjov? Giv mig et eller andet svar. Hvem er du? Hvem er jeg? Det ved du allerede. Du og jeg er den samme person. Det tog dig godt nok lang tid at finde ud af. Hvordan kunne du lade mig gøre det? Jeg gjorde ikke andet end at dukke op. Du havde brug for en undskyldning til at finde ud af, hvem Theodors mor der var. Og du ville aldrig tillade dig at gøre det alene. Du havde brug for nogen. Du havde brug for mig. Og det har du stadig. Jeg fik Ellen til at bagtale Athena. Jeg pressede Edith til, hun kastede op. Jeg slutshamede en teenager. Og jeg fik så mange mennesker til at have det dårligt med sig selv. Det var alt sammen mig. Det her, det skal stoppe nu. Det kan det altså ikke. Vi to, vi er den samme person. Vi har de samme tanker. Det kan godt være, at jeg kan eksistere uden dig, men du kan ikke leve uden mig. Nej, det er forskellen på os to. Jeg kan godt leve uden dig. Men vi har altid været den samme. Vi vil altid være det. Du kan ikke leve uden mig. Jeg vil forsøge. Hvis jeg bare går, har du så tænkt dig bare stå her i din kirke og snakke ud til folket med en morder lige der foran dig? Hvis vi ikke gør noget ved det her, så er du lige så skyldig som den morder. Er det det, du vil have? Hvis det er Guds plan. Forsvind. Er det farvel, det her? Ja, det er det. Så farvel. Farvel.
Athena. Ej, jeg fik et chok. Edith, hvad laver du her? Det er sent. Sent? Klokken er 7, altså. Klokken er 7 om morgenen. Har du været her hele natten? Ja. Jeg skulle bare lige ordne noget med valgkampagnen. Jeg må være faldet i søvn. Edith, har du fået styr på de møder, vi skal til i den her uge? Møderne? Og hvad med de super vigtige opkald? Var de super vigtige? Edith? Jamen, jeg troede bare, det var Susanne, og så tænker jeg, jamen, det er jo ikke så Du havde et job. Jeg ved det godt, undskyld. Ej, tag dig sammen på plads. Men jeg har altså noget at sige. Men... Og det er ikke gode nyheder. Igen. Mhm. Men jeg har lavet kaffe, og det... Ja. Okay. Du ved, det er pengene. Altså, de penge, vi brugte til at svindle med for vandet. Ja. Hvem er dem? Ja, præsten ved det. Han var forbi mine forældres hus i går. Han begyndte at stille alle mulige spørgsmål til dig og til mig og til valget. Han nævnte noget med Theodor. Ja, nu hvor du sikrede han borgmesterposten efter han stod. Ja, jeg ved altså ikke, hvad vi skal gøre. Altså. Edith? Ja? Jeg tror ikke, han er efter os på grund af svindlen. Han kan jo umuligt vide, at vi har snydt igen i år. Han tror, vi har myrdet Theodor. Nej, det er endnu værre. Det er ikke godt. Det er slet ikke godt. Meningen var, at vi skulle vende vandet i fred og ro. Men pludselig bliver vi beskyldt for mord. Det var ikke meningen, man skulle dø, for helvede. Vi finder en vej ud af det her. Edith, hvad tror du, jeg prøver at gøre? Jeg har bare lige brug for at tænke lidt. Jeg har det! Jeg ved, hvad jeg gør. Jeg er genial! Ja! Jeg tager tilbage til Cuba. Edith? Ja, du er nødt til at skaffe dig et nyt job. Jeg kan umuligt slet leve noget herfra, hvis jeg bliver her. Et nyt job? Athena! Nej, jeg nægter. Edith, hør nu her. Du har været en fantastisk sekretær, men det er på tide, du går din egen vej nu. Det er for dit eget bedste. Gå nu. Held og lykke. Athena? Jeg vil bare sige, at jeg aldrig nogensinde kommer til at glemme dig. Jeg kommer til at savne dig. Og meget. Okay? Nej. Hvad gør jeg nu? Ja, I tænker nok, at jeg er på den. Godt og gammeldags på spanden. Men heldigvis har jeg en S i ærmet. En lille bitte S i ærmet. Min plan, som skal fikse alle mine problemer med et snuptag. Simpelthen er pakke mit hoved med min knigesål med og godt humør. Step 2 er oppe på en fly og selv tag. Vi skal til Cuba. Jeg må ligge lidt og stikke af solen. Langt væk fra stresspolitik og tom ord til paradis. Cuba, jeg må ligge lidt.
Hej. Gud, hej, skal jeg komme? Hej, hvor kan du komme hjem? Hej, skat. Nå, bare stil din taske, og så sæt dig ned. Mange tak. Jeg har virkelig savnet dig. I lige måde. Tak. Hvad har du lavet i dag? Yoga. Ja. Du laver meget yoga for tiden. Ja, det hjælper mig med at slappe af. Så. Yes. Hey, kunne du tænke dig en kop kaffe, eller noget te, eller? Nej. Jeg har også noget rødvin, hvis det kunne tænke dig. Nej. Ej, okay, kan du huske sidste uge, hvor du sagde, at vores tæppe var ret kedeligt? Jeg var nede hos tæppemageren, og de sagde, at det var... Susanne! Ja. Susanne, jeg skal sige noget, og det er ikke gode nyheder, så jeg burde bare sige dem nu. Hold da. Jeg har ikke hørt dig tale sådan der siden sidste valg. Ja, det er valget. Jeg ved ikke, hvordan det kommer til at gå i år. Det giver da ikke nogen mening. Theodors død har jo fuldstændig forsikret dig på mesterposten. Nogen vil mene, at det er for nemt for mig nu. For nemt? De tror, jeg har myrdet Theodor. Har du myrdet Theodor? Satan, har du myrdet Theodor? Selvfølgelig har jeg ikke myrdet Theodor. Men det kan være svært at overbevise resten af byen om. Susanne, jeg bliver nødt til at tage tilbage til Cuba. Nej, det mener du simpelthen ikke. Det mener du simpelthen ikke. Du ved godt, jeg kan ikke sproget, jeg kan ikke lade de nye mennesker at kende. Jeg hader varm luft, det hele vil fuldstændig gå galt for mig jo. Susanne, jeg bliver nødt til at tage tilbage til Cuba. Og kæft, men du er lige kommet, og så skrider du igen, hva'? For du kan ikke forlade mig. Jeg har ikke andre end dig. Du har din datter. Vores datter, ikke? Hun er næsten voksen, og hun har faktisk overhovedet ikke brug for mig mere, så nej, hende har jeg faktisk ikke. Du har Edith. Nej, jeg har ikke. Det har jeg da overhovedet ikke. Edith, hun er en naiv, usikker ung kvinde, som forresten er mega forelsket i dig, så der er ikke tale om, at hun tager med dig til Cuba. Du har... Jeg kan du ikke se det, du kan ikke finde på nogen valg. Og det kan du ikke, fordi jeg har ikke nogen. Jeg er fuldstændig alene. Kan du ikke huske, dengang vi var unge? Husker du Italien, vi sad med fødderne i havnen i Napoli? Og husker du dronen i vinen, som vi hældte ned fuld melankoli? Kan du huske alle morgenerne, da solen vendte ansigtet mod vores lille balkon i Paris? Husker du de toner, den jazz, der spillede op til vores første dans? Et chassé og trioler, brostensbelagte gader, ubehørig fantasi. Kan du høre de toner, som stadig lyder bag mit blikglas og rundt på en brise i Madrid? Så send hende en tanke, den kvinde du var engang. Tag imod hendes varme, for det er så længe siden du varmede mig. Det er smukt med de toner, som du hører spiller op til andres første dans. Nu hvor solen har vendt os ryggen, den stråler på en
mønster, de farver, som kan spejle sig i kanalerne i Venedig. Og du sang mig serenader, gav mig kys under stjernerne. Jeg frygter, at de tider er forbi. Så sæt os en tanke, det har vi bare engang, for vi finder ikke varmen, og det står så klart. Jeg venter ikke mere. Hun er væk. Det ved jeg godt. Hun har jo ikke været her i årevis. Jeg har ikke haft en mor i årevis. Nej, og hvor har du egentlig været henne, hva'? Ude. Okay. Gider du forklare mig noget mere, hva'? Nå, hvem har du været sammen Og med? betyder det noget, hvem jeg har været sammen med? Ja, det gør det faktisk. Jeg er interesseret i, hvad min datter går og laver, ikke? Du passer vel på dig selv derude? Nej, okay, ved du hvad, jeg forsøger faktisk bare at passe på dig, ikke? Men jeg kan godt mærke, det er ikke helt let. Pas på mig? Ja. Du kan jo ikke engang passe på dig selv. Ej, det er så uretfærdigt, det der. Nej, prøv, det kan godt være, at jeg ikke er perfekt, vel? Men jeg gør i det mindste mit bedste, og jeg synes, at du skulle tage og gøre det samme. Hvorfor fuck skulle jeg følge din råd? Okay. Du er et elendigt forbillede. Hvordan skal du kunne passe på mig, når du ikke engang kan passe på dig Så selv? det er nok! Sådan der skal du ikke tale til mig ind på dit værelse. Du er fuldkommen ligeglad med, hvem jeg er sammen med, hvad jeg laver, eller om jeg er okay. Den eneste grund til, at du spørger, er for at få det bedre med dig selv, fordi du inderst inde er klar over, hvor fucked up dit liv er, og hvor dårlig en mor du er. Nu var du alene. Håber jeg, du tænker på mig. Nu hvor jeg for alvor har brug for dig. Og nu hvor du alene, håber jeg, du mærker et savn, at det vi har til fælles kun er et navn nu. Tænk, at en datter lægger afstand til sin mor, og alle de ord. Jeg kan ikke leve med, at du holder mig i snor. Her hvor jeg bor, det kun en dør. Det kun en dør. Luk mig ud og ind. Kan ikke ændre på et hilsen. Fortæl mig dog det hele, mit barn. Jeg ved, at jeg har dummet mig gang på gang. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal mene. Du laver jo en kamp og en scene. Kan du ikke indse, at jeg savner hende?
Har I hørt, at Athenas datter har slået op med sin kæreste? Kæreste og kæreste. Hvad kalder du det? Ja, jeg tror altså, de finder sammen igen. Jamen, det gør de jo altid. Det tror jeg ikke, du skal være så sikker på. Han er helt ødelagt. Jeg har hørt, at han nægter at spise, og så ligger han bare i sin sæk og græder og ser Love Island. Ja, hvis jeg skal være helt ærlig, så fortjener han altså bedre. Stakkels fyr. Jeg håber, at han ved, at han altid kan komme forbi til en fortrolig samtale med mig. Nå, skal vi kigge på det? Ja. Yes, jeg vinder! Haha, giv mig pengene, Hanne. De taber. Styrer jeg? Ja. Jeg kan bare komme igen en anden gang, så. Nej, det forstyrrer slet ikke. Vi var ved at være færdige her, faktisk. Til nok poker på den her. Godt spil. Hvad? Kan jeg hjælpe dig med? Okay. Jeg vil gerne fortælle noget. Så. Jeg lytter. Det er ikke første gang, jeg er her. Jeg var her hos i mandags. Det var dig, var det? Jo, det var mig. Mit navn er René. Jeg var Athenas sekretær. Jeg er flyttet til nabobyen for nogle år siden, da hun trak sig ud af valget. Folk siger, at du gik ned med stress. Det er ikke grunden til, at vi tabte. Den egentlige grund var, at Athena havde snydt, så hun kunne vinde valget. Jeg turde ikke sige noget til nogen. Så jeg blev tavs i al den tid, jeg arbejdede for hende. Jeg var så tæt på at vinde. Men nogen begyndte at mistænke hende. Så hun trak sig ud af valget og tog til Cuba. Og så flyttede du til nabobyen, ikke? Jo. Hvorfor kom du tilbage? Da jeg hørte, at Athena stillede op igen, indså jeg, at jeg blev nødt til at gøre noget. Jeg kunne ikke lade hende vinde. Så da jeg kom til byen, gik jeg til Athena med det samme. Jeg fortalte hende, at vi blev nødt til at snakke sammen, og vi aftalte at mødes ved gadehjørnet søndag nat. Jeg turde ikke møde hende alene. Athena er en farlig kvinde. Så jeg ringede til Theodor for at fortælle ham, hvad hans modkandidat egentlig gik og lavede. Hej Theodor. Det er René, Athenas gamle sekretær. Jeg ringer for at fortælle dig, at Athena snød ved valget for 4 år siden. Ja. Nej, der er ikke nogen, der ved det. Det er kun mig. Det vil ske igen, og jeg har tænkt mig at konfrontere hende. Og jeg tænkte på, om du måske vil hjælpe mig. Ja. I aften kl. 10. Tak. Vi ses.
Ja. Klokken var blevet 10. De andre var ikke dukket op endnu. Jeg var alene. Jeg havde taget en gammel pistol med. Den var ikke lat, og jeg havde den kun med i tilfælde af, at jeg blev nødt til at true Athena til at trække sig ud af valget, eller få hende til at indrømme, hvad hun havde gjort. Theodor var ikke dukket op endnu. René, hvad ved du mig? Jeg ved, hvad du har gjort, og jeg har ikke tænkt mig at tie stille. Nå. Af ren nysgerrighed. Hvordan har du tænkt dig at bevise det? Det er dit ord mod mit, og mit ord vinder altid. Ser du, i Cuba har jeg en rigtig god ven, som er en vældig god advokat. Og han er ligeglad med, om jeg er skyldig eller ej, så længe han bliver godt betalt. Og det lover jeg dig for, han gør. Og jeg lover dig for, at jeg vil gøre hvad som helst, for du ikke vinder valget. Du er ikke værdig. Nej, måske ikke. Men hvem vil tro dig? Hvem vil tro lille, skrøbelige René? René, som gik ned med stress og ødelagde den veluddannede og charmerende borgmesters valgkampagne. Hvem? Jeg begyndte at blive bange. Athena havde altid fået mig til at føle mig så magtesløs. Jeg mener det. Jeg ringer til politiet, og jeg får Theodor til at bakke mig op. Du slipper ikke afsted med det den her gang. Så René, det er okay. Vi kan snakke om det her. Ingen behøver at blive skadet. Lyt til mig et øjeblik. Tag en dyb indånding og sænk pistolen. Lyt til mig. Theodor kommer ikke til at bakke dig op. Den er ikke dum nok til. Det vil ødelægge hans karriere. Vent og se. Nå, hvor er han så? Du sagde, han ville komme. Theodor! Theodor! Hvor er du henne? Din lille ven her er skræmt for videre sans. Du må hellere komme ind til undsætning. Jeg har ikke tænkt mig at give op, før du indrømmer, hvad det er, du har gjort. Nu er ikke så selvsikker, René. Husk, ingen kender dig. Du har ingen magt. Det har jeg derimod. Og jeg har tænkt mig at bruge den imod dig, hvis du ikke dropper dit retfærdighedstrip nu. Jeg er ligeglad, om du spreder rygter omkring mig. Det eneste, der betyder noget, er, at alle får at vide, hvad du har gjort. Så René. Det kan godt være, at du er ligeglad med dig selv og dit liv. Men hvad med din familie? Din lille søster? Er du også ligeglad med dem, René? Anerkendte René. Du har ingen magt. Og magt er alt, hvad der betyder noget i den her verden. Det er dem, som har magten, der dikterer sandheden. Jeg har magten over din sandhed. Jeg kunne sige hvad som helst om dig og din familie, og det bliver til sandhed. Jeg ville kunne sige, at du er blevet skør. Eller at du havde mistet forstanden. Eller at det var dig, og ikke mig, som svindlede til sidste valg. Forestil dig en verden, hvor det var sandt. Ingen vil kendes ved dig. Ingen engang din familie. Ingen. Anerkendte René. Du kan ikke vinde det her. Det kan godt være, at du er frustreret, fordi verden ikke er retfærdig. Men husk, at det er dem, som accepterer verdens uretfærdigheder, som når til toppen. Det er den brutale og uundgåelige sandhed.
ikke mistet forstanden. De ville tro på mig. De er jo min familie. De ville tro på mig. Ville de ikke? Jeg er ikke alene. Theodor vil bakke mig op. Jeg er ikke skør. René? Nej, René! Hvad har du gjort? Hvorfor har du en pistol? Jeg er ikke skør. Jeg vil bare gøre det helt godt igen. Hvor er Tina? René, hvor er Tina? Ingen vil kendes med mig. Ikke engang min familie. Så begynder du noget snydt, men det var overhovedet ikke sådan, man håndterer det her. Jeg vil jo bare... Er Tina, der har sendt dig? Er det det, det drejer sig om? Var det bare et stort setup? Jeg er ikke ligesom Athena, jeg har ændret mig! Det er børn. Jeg har familie. De slipper pistolen, jeg beder dig. Jeg er ikke skør. Men du er latterlig! Den er ikke let! Hvorfor forstand? Jeg er ikke slem! Jeg skød Theodor. Alt jeg har sagt er sandt. Det var et uheld. Det var et forfærdeligt uheld. Jeg tror på dig. Det gør jeg. Men hvad er det, du vil have, jeg skal gøre, René? Hvorfor er du her? Er det for at lette skyldfølelse fra dit hjerte? Er det for at få vejledning i at komme videre? Er det for at få tilgivelse? Jeg ved ikke, om jeg kan give dig tilgivelse. Det er ude af vores hænder nu, René. Og siden du er kommet her, så ved du, hvad jeg er nødt til at gøre den. Hvordan går det? Jo, det, du ved, jeg skal lige finde mig selv. Jeg er flyttet hjemmefra. Ja. Ja. Og så er jeg startet til Zumba. Det lyder da skønt. Ja, det er fint. Hej, mor. Vi ses. Har du hørt, at Edith har taget fri? Ja, det er vidunderligt. Jo, det er det. Det er det virkelig. Er I to klar til noget poker i morgen? Ja, det kan du tro, præst. Hanne, får jeg så de 200 kroner, som du skylder mig? Ja, skal vi ikke se på det i morgen, præst? Det tager vi i morgen. God gudstjeneste. Har du hørt, at Athena har købt sig en luksusvilla? Cuba? Nej, hvor tror du, hvor penge fra? Ja, og hvem tror du stiller op til næste borgmester? Ja, det gør Hvordan går det? Det går faktisk virkelig godt. Jeg er startet til yoga. Ja, og jeg ved, hvad du tænker, men det er ikke på den måde. Jeg sværger. Jeg prøvede det, og jeg er omringet af mennesker, jeg elsker, og jeg
Jeg har oprigtigt aldrig været mere afslappet. Så det er virkelig dejligt. Ja. Vil du så have en kop te med mig på tirsdag? Ja, det vil jeg vildt gerne. Ej, det vil jeg vildt gerne. Godt. Lad os gøre det. Det er en kæmpe aftale. Vi ses der. Tak, Frost. Ja. Hvordan går det? Det går mega godt, faktisk. Jeg begyndte på det der med at hvile lidt med mig selv. Jamen, det var det, du skulle. Fantastisk. Ja, og igen, tusind tak for rådet. Vi ses. Hey, sådan en der. Hvordan går det? Jamen, det går faktisk meget godt. Altså, jeg har virkelig lært det der med at tale om sine følelser og være åben og sådan noget. Skønt. Ja, jamen det er super skønt. 2 sekunder okay. faktisk. Lige 2 sekunder. Hey, hop. Hey. Jeg tænker på, om du måske ikke... Ja, du måske ikke give mig. Jeg har det lidt dårligt. Ja. Okay, så. Ja, okay. Hop, hop. Ja, så. Så er der ikke der. Ikke der. Er det stadig, du siger?